Nu har vi altså fået lavet en række her, der viser, hvor mange tillægsmandater man Socialdemokratiet alt kan få, og det samme for Radikale Venstre og så nedad, og også hernede af, hvor mange tillægsmandater der alt kan tildeles hver landsdel. Hver landsdel, ja. Nu skal vi så til at fordele mandaterne til de forskellige partier på de forskellige landsdele. Og derfor har jeg lavet et lille ark her, som har landsdelene stående heroppe, altså hovedstaden og Sjælland, Syddanmark, og hernede Midtjylland, Nordjylland. Og så har jeg partierne stående her, og så skal jeg angive her, hvor mange stemmer har for eksempel Socialdemokratiet fået i hovedstaden. Og det finder jeg ved at gå ind i den pdf, den tabel, der hedder den hedder stemmefordeling i 2015. Og jeg går ned til hovedstaden, og der står de der simpelthen med fed, alle de tal herhen af, som skal skrives ind. Og det er de tal der, altså Socialdemokratiet har fået 260.619 stemmer, og det er det, der skal stå der. Altså 260.916, var det ikke sådan, det var? Nej, 619, undskyld. 619 stemmer, og det radikale Venstre har fået 75.230, 75.230 og så videre dernede. Så dem skal jeg lige fylde op ind på der. Sådan, så fik jeg skrevet dem ned her. Læg mærke til, at jeg har pillet kristendemokraterne ud, for de fik jo ikke nogen, de kom ikke i Folketinget. Og så gør jeg lige det samme for Sjælland, Syddanmark, hernede af. Jeg går lige ind igen i pdf'en her, og ned til Sjælland, Syddanmark, og så står tallene her, dem der skal skrives ind. Sådanne, det var dem, der var skrevet ind. Læg mærke til, at hvis man nu tager SF, ikke også, så får de 47.873, og det svarer fuldstændig til den, der står der, 47.873, fordi det er den, der svarer til SF. Og så gør vi det samme endelig for det sidste landsdel, nemlig Midtjylland, Nordjylland, og den skriver jeg lige ind. Hernede, bla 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 bla. Sådan, så er de skrevet ind. Nu skal vi til at gøre noget, der minder om den måde, vi fordelte kredsmandaterne på. Da vi fordelte kredsmandaterne, der skulle vi dividere med henholdsvis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 opad. Det skal vi ikke nu. Nu skal vi fordele med de ulige antal. Altså 1 og 3 og 5 og 7. Det vil sige, at det tal, der skal stå her, det skal være lige med den der divideret med 1. Og ligesom sidste gang, så skal vi huske, at, det kan jeg godt lige skrive første gang her, men så skal vi huske, at det skal, når jeg trækker nedad, så skal det hele tiden være 1, der står heroppe. Det vil sige, at det skal hele tiden, jeg skal holde det der tretal fast, for det skal være relativt, det skal hele tiden være tretallet, det skal hele tiden være række 3, der divideres med. På samme måde, når jeg trækker den her vej hen, så er det hele tiden det tal, der skal stå der. Så det vil sige, at C skal holdes fast i den der. Sådan der. Så nu tager jeg lige og trækker ned her. Bum. Og så trækker henad her. Sådan der. Så har vi fået lavet et regneark, hvor vi har alle de kvotienter lavende der, og vi kan lige ligesom sidste gang gøre det lidt gråt. Så vi ved, hvad vi snakker om der. Sådan der. Helt tilsvarende skal vi gøre for de andre landsdele, så jeg skriver lige med, for det er en formel, jeg skal lave her. Den der divideret med den der, og så sætter jeg dollar foran C'et, og jeg sætter dollar foran 17-tallet, fordi nu er det jo den der op, der er, ikke også? Sådan der, og så tager jeg og trækker den ned der, og kører den hen her, sådan der, og helt tilsvarende gør jeg igen for den sidste af dem hernede, sætter den på her, lige med den der divideret med den der, og vi sætter dollar foran der, og dollar foran der, enter, og sætter ned der, og kører den hen her, sådan der. Så nu er det første, vi skal have markeret. Det kan jo ikke, vi skulle gøre den grå også her. Gør den grå der, og gør de her oppe grå også. Nu er det første, vi skal have markeret. Det er de tal,
altså de tal, som man har fået i kredsmandaterne. Derfor har jeg lige åbnet det her regneark igen, altså det der med den stedslige fordeling med Østjylland, som vi udfyldte i fællesskab. Og der kan jeg så se, at i hovedstaden, der har Socialdemokraterne altså fået 4, 8, alt 12 pladser. Så derfor så går jeg nu ned til det ark her, og så siger jeg, at de første 12 pladser, dem skal vi lige se bort fra. Så jeg siger, der var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dem markerer jeg lige med en anden farve. Blå. Sådan der. Og det samme gør jeg for alle de andre. For alle de andre partier. Så lad os prøve at se, hvad fik Radikale Venstre i hovedstadsområdet? Ja, de fik 1. Så den tager vi også lige at markere og gøre blå. Hvad fik de konservative i hovedstadsområdet? Ja, de fik 0. Så det er jo så gjort så godt med det. SF, hvad fik de? De fik 1. Sådan der. Og Liberal Alliance, de fik 3. Skal vi lige have 3. Sådan der. Dansk Folkeparti, de fik 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sådan der. Venstre, de fik, Venstre, de fik 2, 4, 7, 8. Det var 4, 5, 6, 7, 8. Der. Enhedslisten, de fik 5. Sådan der. Og endelig Alternativet, de fik 2. 2. Sådan der. Og det gør jeg helt tilsvarende for de andre landsdele også. Sådan der. Nu har vi fået markeret alle dem, der har gået til kredsmandaterne. Og nu skal vi så til, på samme måde som tidligere, og finde ud af, hvad er det så for nogle største tal, der står som de næste deri. Men vi har lige et lille problem, fordi helt hen den ene ende her, der kan I se, der løber jeg simpelthen ud over kanten der. Så jeg skal lige have skrevet en 33 og måske en 35 her. Og en 33 og måske en 35. Og en 33 og måske en 35 her. Og så skal vi så se, skal jeg lige have taget den der derud, og så håber så ikke den blev farvet også, det gjorde den så. Så den skal vi lige have fjernet. Nå, den skal være grå, undskyld, den skal være grå. Og så tager vi lige og markerer de to der og trækker hele vejen ned, så fik vi de tal der. Og på samme måde her, så må vi heller lige tage den derud, så håber jeg ikke, de blev blå, de skulle de ikke blive nemlig. Så tager vi lige og piller den fra igen der, den skulle altså ikke have nogen farve, ingen udfyldning, men til gengæld skulle vi lige have fyldt den op her, sådan der, og på samme måde her, derud med dem, og så markerer vi de to der og trækker den ned her, ja, det vidste ikke, hvad der skete der, jeg tager den lige igen. Sådan der. Det eneste jeg mangler, det er, at jeg lige har gjort dem her grå også. Så har jeg udbedret min synd. Det var vist den grå der. Sådan der. Sådan der. Nu skal vi så finde de største tal. Og først giver vi os til at lede lad os prøve at se heroppe i hovedstaden. Det største tal, jeg lige har her, det er den der på 42.000, for det kan mærke til, at der er ikke noget 42.000 her nedad overhovedet. Og hvis jeg lige kører lidt ud af her, kan I se derhen, der står også mindre end 42.000. Så den deroppe, der er den største, det er den der. Hvad med de andre her? Der er nogen hernede, der er større end 42.000. Den er 15, den er 12 der. Og den herude, den er også 10 eller sådan nogle ting. Og der er ikke noget. Ja, der er selvfølgelig en 43.000 der. Så der er en 43.000. Så det er nok den største 43.000 indtil videre. Og de andre nede på 10, så den er 43 der. Og så her, hvad har vi der? Der har jeg en 44.000. Det er nok den allerstørste, jeg har indtil videre. For så står der en 11 og så videre nedad der. Og der står en
10'er derude. Så den der, det er den største, jeg har alt i alt. Så den tager vi lige og laver rød. Og så var den næststørste, det var så den der. Så mange der. Og den tredje største, det var den der på 41.000. Der nok. Der. Og så var der en 42.000 deroppe. Der. Lad os lige se, om vi har gjort en fejl. For lige nu har vi altså tildelt det konservative Folkeparti et tillægsmandat i hovedstadsområdet. Radikale Venstre et tillægsmandat i Sjælland og Syddanmark. Og Alternativet et der. Og endelig har vi tildelt SF et nede i Midtjylland, Nordjylland. Så vi skal lige holde regnskab med dem. Vi kommer til at tildele for mange til dem. Lad os lige se, hvor mange har Socialdemokraterne fået alt i alt indtil videre. De havde ikke fået nogen. De Radikale Venstre, dem tildelte vi et der, og ikke flere, så de har fået et indtil videre. Det konservative Folkeparti, de har fået et. SF, de har fået et. Så tror jeg heller ikke, vi har. Liberal Alliance, har de fået nogen? Nej. Har Kristendemokraterne, de skal slet ikke med mere, Kristendemokraterne. Dem tager vi lige væk her. Væk. Dansk Folkeparti, de har heller ikke, og så videre. Vi har tildelt, nu skal vi se her. Hvad er det, vi har nu tildelt? Konservative, de Radikale Venstre. Og Alternativ, det er det sidste, vi mangler at tildele der i den her omgang. Sådan der. Og hvad med landsdelene? Hvor mange har vi tildelt landsdelene nu? Ja, heroppe har vi altså tildelt 1 til hovedstaden, 2 hernede til, og 1 i den sidste. Så det var altså 1 i hovedstaden, 2 der, og 1 i den sidste. Så mange er tildelt indtil videre. Så må vi videre. Så går vi videre og siger, de næste største tal, jamen vi kører igen igennem og ser. Og sådan fortsætter man. Lad os lige prøve at finde de næste største tal, bare lige for at vi har tjekket på det. Der er en på 39.000 større, end det kan jeg ikke finde noget sted. Så den der, 39.000. Og sådan fortsætter man. Altså de konservative fik en der, derfor har jeg lige skrevet 2 ved de konservative i stedet for 1, og jeg har rykket den op her, så nu har de fået 2. Eller nu er der kommet 2 taget hernede på i Nordjylland. Læg mærke til, at nu har jeg lige tildelt de konservative en i Sjælland her, og det var deres nummer 6 ud af alle dem, de må få, så nu er de konservative sådan set færdige. Og nu har jeg lige tildelt Liberal Alliance en i hovedstaden. Det gjorde, at nu har hovedstaden fået 11 ud af 11, og Liberal Alliance, det vil sige, at de skal ikke have flere fra hovedstaden, og Liberal Alliance skal heller ikke have flere, for de har fået de 4 mandater, de skal have. Jeg fortsætter. De har kommet til 10.800, og hvor nu der er en 10.600 der, og der er en 10.700 der, og det er ikke nogen, der er større end den. 10.700, ingen højere, ingen højere, ingen højere der, vi kører lidt ned der. 10.700, 10.400, der er ikke nogen større end 10.700, så den kan vi roligt sætte på. Der, det var det Radikale Venstre, og det var i hovedstaden. Men hovedstaden kunne ikke have flere. Af med arm, de skulle ikke have den alligevel. Den kan vi se bort fra, den her, så vi gør den lige blå igen. Sådan der. Ja, i virkeligheden behøver jeg slet ikke kigge på dem her op længere. Jeg kører videre, og når vi så har kørt til ende med alt sammen, og fået kørt op fra og talt nedad, og der er lidt pillearbejde i det, og få tildelt de 40 mandater der, så har vi så fået dem alle sammen fordelt her. Læg mærke til, at vi har sørget for, at landsdelen ikke får flere, end de skal have, og de her, de får heller ikke mere, end de skal have. Så det eneste, der mangler nu, det er det her. Jeg går tilbage til vores regneark her, og jeg har så skrevet tillægsmandaterne ind her nede i bunden. Og ser jeg for eksempel Radikale Venstre, de 6 tillægsmandater, det er dem, vi har stående der. Og så har vi faktisk valgets resultat, alt i alt her, og vi kunne bare lægge dem sammen hernede, hvis vi ville have totalresultatet i Folketinget. Det var det.